bliver det officielt. Resultatet 3-3. Knud Erik Fisker har fløjtet af. Frank Strandli, hvordan husker du mesterskabet i 1999? Wow, mange år siden. Fantastisk. Mit første mesterskab og sidste. Jeg synes, det var helt vildt, hvilken følelse man havde efter at have taget pokalen. Det var, ja, hvad skal man sige, man kan ikke få det bedre end det. Det var som sagt min eneste pokal i min karriere, så få den her i Aalborg. Det var helt vildt. Stor, stor jubel stadigvæk på Aalborg Stadion. Vi havde fantastiske spillere, fantastisk coach. Vi havde et veldig godt samhold. Og vi vidste bare, at vi kunne ikke tabe kampe. Selvfølgelig tabte vi nogle kampe, men vi vidste, at dette ville holde helt ind. Vi var helt sikre på, at vi kom til at tage det mesterskabet hjem til Aalborg i 99. Det var et godt hold, så det var ingen tvivl om, at det var vi, som skulle tage det mesterskabet. Strandli, og det er det. Det er et ægte Frank Strandli-mål. Hans 8. i sæsonen. Mesterskabet kom jo i hus efter 3-3 mod Lyngby. Ja. Hvordan husker du den kamp? Ja, vi vidste vel, at uafgjort holdt, tror jeg. Når vi fik det point der, så tog det jo helt der på banen der. Uanset hvad der foregår her, er mesterskabet hjemme, og her blev det officielt. Det var fantastisk. Hvad skal man sige? Man må næsten opleve det selv der. Komme ud, vi kører vel en dobbeltdækker og en bus rundt i byen. Man føler hele Nordjylland etter stedet. Og hyller oss og hyller mesterskap, og folk er bare glade. Og vi er totalt vilde og glade for, at vi tok hjem det mesterskapet. Så det må bare oppleves. Det, hvad skal man sige? Hvilken betydning har AaB for dig på nuværende tidspunkt? Er det stadig en klub, du tænker på med gode minder? Absolut. Det var her, jeg tog mit eneste mesterskab. Jeg har været i mange pokalfinaler i mesterskab i Norge, Hellas. Men det eneste, jeg kunne tage med pokalen hjem, det var herifra. Fantastisk klub. Fantastiske fans. Jeg har bare været heldig at få kunne komme og opleve denne by og denne klub.